Hvad tror de, det betyder for lige præcis det her erhvervsfremstød, at de er halvt fransk? Jamen, det vil jo forhåbentlig kunne mærkes og ses i de kommende dage, og forhåbentlig også måneder. Vi har haft en fantastisk dag, kan jeg mærke selv, for nu kender Frankrig og det franske sprog så godt, at der er stor interesse fra fransk erhvervsliv og virksomheder over for danske. Og danske virksomheder er spændte på at kunne komme i gang og forhåbentlig få det stort op at køre. Krummer C.C. Mary, hvordan er det at være her i Frankrig på job for Danmark? Men det er altid en fornøjelse og med stolthed at være ude og repræsentere Danmark. Og som kronprinsen lige har sagt, at vi har meget at byde på, og meget af det, vi har byde på med hensyn til grøn omstilling og energi og sundhed og ældrepleje. De løsninger, vi har i Danmark, er noget, der er efterspurgt her i Frankrig. Så det lyder lovende for de kommende dage, og vi glæder os. Kronprins Frederik, kronprinsesse Mary er udnævnt til rigsforstander. Det er noget, mange går højt op i. Har dine kommentarer til det? Jeg er meget stolt over, at der er vist hende den tillid, at det er muligt at udvide kredsen af rigsforstandere, vil jeg sige det. Og hvordan har kronprinsessen det selv med den ære? Men det er en stor ære og anerkendelse, som dronningen og regeringen har vist mig. Og jeg er beæret og umod overfor opgaven. Sådan, tak.